Vi er frisk i dag, chat. Jeg har faktisk godt humør på i dag, føler jeg. Jeg var fandme smadret i går aftes, du kan godt mærke. Men nu er jeg så ude. Vi skal op i lejligheden. Fjerner tapet. Det bliver godt. Jeg føler snart lejlighed. Jeg er fandme glad. Der er ikke så meget pis. Ja, tak så. Vi er frisk i dag. Vi er ikke tømme, men det er godt nok. Det er jeg glad for. Alright. Skal se det, vi har fundet. Den der væg der, den er blevet... Den er ikke blevet muret til, og nu skal I høre, hvorfor. Jeg er ikke muret. Men ja, den er blevet den er lukket til. Du ser det godt. Og så skal der en gipsplade op. For sent, jeg fik splint i. Så skal der en gipsplade op, og så rullespartler man ud over. Så. Og jeg fik at vide, fordi jeg lagde det her på Instagram, at der var en mur, der blev lidt sur over, at jeg ikke har muret den til. Men det er fordi, at den her åbning her, det vil fuldstændig være dumt at mure den. Fordi hvis du murer noget, så skal det gerne være semi-permanent, eller meget permanent. Det skal det her ikke være. Lad os nu sige, at jeg gerne vil flytte en dag, eller jeg gerne vil have åbnet op her, eller jeg synes, det er for dumt et eller andet. Så skal man bare kunne tage den her ned. Og den er ikke lige til at tage ned, men alle skruer ud ned med pladen. Alle skruer ud for trækonstruktionen inde bagved. Skelettet. Og så kan man jo godt tage den af. Og så selvfølgelig, hvis der kommer rullespartel over og sådan noget, så bliver det semi-problematisk. Men altså, det er lidt nemmere at tage noget spartel væk, end at tage en hel mur ned. Så det går nok. Og så skal vi have sådan de her gipsplader udenpå. Og så kan I se her, alle murene her er faktisk blevet, der er blevet skravet tapet af. Der mangler faktisk ikke noget. Nej, jeg skal ikke glemme det, det kan komme af. Og her er der heller ikke noget, der mangler. Her den her mur her, den er også sådan ret clean. Det er fandme godt nok. Det er så ikke set, det her. Nå, hvis vi lige går ud her engang, I kan se, når man kommer ind ad døren her. Jeg har en lampe i hovedet, men så er der blevet bygget det der, og det er fordi, der skal være en, der skal ikke være et skab mere, så vi bygger badeværelse. Så går du ind her, så kommer der håndvasken til at være derovre, der kommer til at være en 60 cm bred håndvask, kommer til at være væk i en toilet der, og så kommer der til at være bruser her, så kommer man til at gå ind her, og så står man i badet her. Og så kan I se, så har de allerede forladet hvor loftet det skal være hen. Men det er godt nok bygget højt op, eller det har de, eller lavet ned. Jeg ved ikke om det der, man kan ligesom komme til for det der tapet der. Ellers må vi sgu lige selv fjerne det. Har du en elektriker med indover? I forhold til det her? Hele det her rum her, det er en total entreprise på papir. Så der er ikke rigtig kunne gøre så meget. De har sgu fået... hvad fanden er der inde bagved? Og så vi undrer os over, hvad fanden der var inde bag det her. Kan man... Okay, chat, I kan godt komme ind og se, hvad der er. Jeg kan ikke se, hvad der er. Hvad er der derinde? Er det en faldstamme, det der? Det må det være. What the fuck? Fordi vi undrede os over, hvad der var en bag ved den der. Jeg bader med tøj på. Skjuler bare rørene. Jamen det er det, for vi vidste nemlig ikke, hvad der var en bag ved. Hvis man bare skjuler rørene, så kan vi godt rive den ned. Men det er fordi, vi kommer til at lave en forlængelse af den her. Så vi bygger en tynd mur ind bagved, så de der rør der, de bliver faktisk også smidt ind bagved. Så de kun lige, fordi lige nu stikker de ud over den her. De kommer til at blive gemt stik helt op, og så kommer knækket til at være her. Et eller andet sted derop. Men så den her mur her. Den kommer til at gå herfra, og så hele vejen ned, og så kommer til at vække en toilet, og så kommer til at være badeskab her. Eller badeværelsemøbel, ikke badeskab. Der var nu med, at det skal være indflytningsklar. Altså toilettet her, det har jeg fået tidsplan på, det er færdigt om en måned. Så hvis man kunne nå så meget som muligt i lejligheden, i resten af lejligheden, så kunne det jo egentlig være godt nok. Lave en kasse med gips, hvad er det? Hvad? Det er til, hvis du mangler elektriker. Der er faktisk en fra chatten, der hedder Mark, tror jeg, han hed. Han kommer op i dag i lejligheden, og så kommer han lige til at give det. Han kommer lige til at kigge lidt i forhold til på. Jeg skal bruge en elektriker. Jeg skal have rillet ind i muren og lagt internetkabler og en ny elstik også, fordi vi skal lave en masse nye stikkontakter blandt andet. Og så skal vi have lavet spots hen ad gangen og sådan noget der. Så jeg tror bare lige han kommer forbi bare lige for at se, hvad der sådan lige, ja, hvad der lige kan lade sig gøre, hvad man lige skal tage højde for og sådan noget eventuelt. Og så skal jeg lige finde ud af hvad der sker. Nå, men chat, jeg skal faktisk lige vlogge lidt, så hvis I lige sætter jer her en gang og I lige kan. Så sætter jeg ned på gulvet engang. By the way, Fynboys merch. Fynboys go. I kan faktisk, hvis I bruger backcoden away. Hvis I bruger backcoden away, så kan I få de bukser her med 10% rabat. Så gå ind og give den gas. Hej kamera. Nå, jamen lad os da komme i gang med det tapet der. Hvis jeg lige kan, jeg stille her i vinduet. Psykolog Bentley har en automatic visitation. Og vi kunne fucking lave en rødder i den Bentley. Bare sæt i til lorten, nu er den gældsfri. Det er fordi, jeg havde valgt nogle fliser, der koster sådan noget 600 per kvadratmeter. Og det var ikke lige det, vi havde budgetteret til, men altså, så kan man altid vælge at betale lidt mere. Men så sagde han, at han havde fået nogen i Bygman, som lignede præcis den på en prik. Så har du ikke fået rillet radiatoren ind i muren også. Hvad for en radiator? Alright. Mat eller blank? Det her, den skal så være... Jeg tænkte sådan en der i 40, det der det er 30 cm, men synes jeg, det bliver for lavt måske. Hvis man fik den i 40, og så fik den i mat. Det tror jeg, det skal være inde i badeværelset, det der.
Men den der, den er alt for mørk. Den der, den ser sådan lidt småsnusk ud. Den der er selv for lys. Den der er nok fin nok, men den er kun 30x30. Jeg tror bare, det skal være den. Den bliver valgt sidst. De er lidt hovedet grønne nu. Skal vi lade sammen med Branko? Armbøjninger. Jeg laver ikke armbøjninger, når jeg vil lejligheden chat. Har du købt lejligheden? Jo. Men de her rør her, de leverer sjovt nok også vand til resten af ejendommen og varme. Så hvis jeg rører ved dem, og der sker noget ved dem, så kan resten, i lejlighed, resten af ejer af folk i lejlighederne, de kan ikke få noget vand og varme. Og det vil sige, at det er ikke mig, der ejer de rør her, for hvis jeg ejer noget, så kan jeg bare fjerne det. Men fordi det påvirker alle andre, så er det bygningens rør, og ikke mine rør. De går bare igennem min lejlighed. Hvis du boede i et hus, så må du flytte på rørene, som du har lyst til. Men fordi jeg bor i en ejerlejlighed, så skal rørene være tilgængelige, hvis der nu sker en skade eller sådan noget der. Og de er ikke let tilgængelige, hvis du gemmer dem ind bag en væg. Du kan ikke have varmerør i væggen præcis. Du skulle have gulvvarme i lejligheden, nej, skulle du. Og købe alle boliger. Det er så lidt dumt at flytte ind i dem ind i væggen, hvis du nu skulle have ud til det. Præcis. Plus, desto flere ting. En regel er til, at når man laver noget med... Hvis der er nogle ting, du ikke synes, der ser pæne ud, og du gerne vil have dem skjult, så koster det flere penge at skjule dem. Det er lidt sådan rent, den har. Er det Niki eller dem, der har lavet det her? Det er dem, der har lavet det. Ja. Prøv at se det, jeg har lavet i hele stuen. Yep. Der er noget, som kører væk. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er bare det, de har skåret fra. Jamen, det er bare de her gasbetonbåde. Ja, det er bare dem, de har skåret. Men jeg kan også lige skal ud med traileren. Smutter lige. Kommer der en plade til ude på den her, eller hvad? Ja, kommer gipsen på. Okay, så, og det passer med, at afstanden kommer til at passe? Ja, altså det var, kan du se. Nej, ikke helt. Okay, den er 12 mm. Der er bedre, der er hvad? Det er bare muren, der er pisse skæv, men det er jo lige meget, når vi får sparet lyd over. Jo, men det skal jo være sådan, det skal jo helst gå i plan. Det gør det også. Det har jeg ikke nok styr på. Det forandrer man jo til, når man har sat det på. Det kan godt være, der er en lille... Det kan godt være, den er dybere herover, den er herover. Har jeg installeret inde bagved? Ja. Og jeg har fået alt, og... Der er ikke mere tapet tilbage ude, det er i gang. Nej, det er først. Det er hvor det egentlig. Eller det der rockbol indefra værelset. Ja, og loftet og sådan noget. Ja. Men se, så den der konstruktion, vi bygger der, den bygger vi også bare her. Ja. Og så er det bare lige til at sparke det over og dække det hele. Og så skal vi så selv have rillet ud her. Så skal vi bare lige sætte en overlægger i deroppe. Ja. Yes. Men det er så de der fliser der, man kan nok sige, at han har haft lidt hovedet op i røven, fordi... Hvad? Altså den er bare mørkere end lort, så det er slet ikke det, som der nogensinde har lignet. Nej, nej. Den der, den sådan, ligner måske lidt, men den ser bare lidt snusk ud. Men, hvad var de fliser, som I havde? Hvordan tog de ud? Det ved jeg jo slet ikke. Men du har ikke været op og tjekke. Det, dem har jeg jo været tilbage. Ja. Jeg tror, den er vægfisk, den er fine. De er jo, som de ser ud. Ja, det er bare sådan en blank linje. Den skal så være mat i stedet for. Ja. Og hvad er det der, siger han? Er det bare nogle andre gulvfliser? Ja. Vil du have dem i det format? Eller i nej, det siger 60-60. Det skal være hele den der størrelse der, for eksempel. Ja, okay. Men den er slet ikke i nærheden af, hvad fanden den, vi har valgt til at starte med. Altså, jeg synes, jeg er helt ærlig. Du bruger så mange penge på det her, som du skal bruge 2.000 eller 3.000. Ja, men altså, når det er sådan noget der, altså... Den ligner jo slet ikke, så det er sådan, jeg ved ikke lige, hvad muren fandme har tænkt. Nej. Og det giver slet ikke mening, fordi den mur, den fliser og sendte, den ligner slet ikke noget i den der stil der. Nej. Den ligner jo noget, som hunden har slet med. Ja. Meget tror du samlet, at det kommer til at koste at lave lejligheden? Altså, badeværelse koster 180 lapper, cirka. Hvad fanden er det? Det er stål. Ja, det er da godt, men hvorfor sidder det? Så materialer her, indtil det koster måske 20 eller sådan noget. Er det dig, Nicky, der har fjernet det rundt om toilettet også, eller er det dem? Ja, det er dem. Okay. Men vi har slet ikke stoppet det der hul til der. Hvad siger du? Det der hul der, det var ikke stoppet til, tror jeg. Nej. Ordentligt. 180 lapper håber du får en hot top, så du kan styre noget fra. Hvad siger du? Nej, hvis du siger 180 på badeværelse? Ja, tror jeg. Jeg tror, det er 170 måske, men sådan. Og hvad siger du så? Hvad jeg gætter på resten? Eller hvad siger du? Det er chatten, jeg snakker med. Nå. Men det, jeg tror, det bliver 20-30 for at lave resten. Altså den der mur, den der væg, der vi har lavet derinde, den koster 1200, tror jeg, i materialer. Ja. Og så skal vi lave, vi skal bo ud dernede, skal købe en overlægger. Så skal vi have lavet en væg, der er mere, den koster nok også lige sådan 1000 kroner at lave. Mm. Og så skal vi lige have rullespejlet til, det hele koster nok også måske max 5000. Og det er måske højt sat, jeg ved ikke, hvad det koster, men altså. Men altså guys, jeg bruger ikke 180.000 på det der. Det er bare ligesom, når man køber aktier, man investerer bare 180.000 mere. Og så stiger det jo sammen med resten af portføljen. Man kan godt se, det er en håndværker heroppe.
Ja, for satan. Ja, køkken her skal fandme også lige have en hånd. Prøv at tænke på, at vi vaskede det her køkken her, inden vi gik i gang. Ja, det var godt. Hvor fandme spildt arbejde. Nej, det er det ikke, Jacob. Det er altid noget andet, at det ens eget skidt, frem for det andre skidt, ikke? Det er sådan, det kan man godt. Det kan man bedre leve med, at det ens eget skidt. Har du aktier, det har jeg. Når jeg har min lejlighed, så klar. Jeg har sagt til mig selv, hvis den ikke står klar den 1. juni, så... Telt og så tager jeg lidt heroin, og så speedrunner jeg 24-7 lejligheden i nu. Fordi du bliver smidt ud hjemmefra. Ja. Så må du spare sammen til et telt eller sådan noget. Hvor streamer du så fra nu, når du ikke kan være i din lejlighed? Jeg streamer derhjemme, som jeg altid har gjort. 1. juni er det ude, og det er bare fart og waffle. Min mor kommer til at græde, når jeg bliver smidt ud. Det gør hun ikke. Tror du ikke det? Nej. Jo. Så kan vi bruge det der hus over til noget sådan noget. Nå ja. Så det skal du ikke. Det skal du ikke tænke på. Så som hvad? Der. Jamen jeg glæder mig til, at I selv skal holde det. Det bliver godt for jer. Vi drikker champagne og sådan, du ved, fester løs, men nu flytter jeg indfra. Ja. Selvfølgelig. Ej, det kan godt være, at mor synes, det er lidt mærkeligt. At vores lille dreng, han flytter. Jeg tror, det ender med, at mor kommer på besøg her ved lejligheden hele tiden. Det tror jeg også. Jamen jeg var bare lige forbi mormor og bedstefar, så jeg tænkte lige at kigge forbi. Ja, det er det. Nå, mor, de er på pleje. Jamen du besøger dem hver dag. Du behøver så ikke besøge mig hver dag. Men det fedeste er, når jeg får alt mine RGB-lys op, og det kommer til at ligne bordel ude for vejen af. Prøv lige over af, der kommer til at stå nogle fuckers over på den anden side, og i de der lejligheder, der er derovre, og så kan man bare se, det bare pumper med RGB-lys, mand. Stor lejligheden, jeg har cirka 130 kvadratmeter. Tag lige at få rullet op i de her. 130. Til at lave mad til dig selv hver eneste dag, jeg tror ikke, min forældre har lavet mad til mig i flere måneder. Jakob, tag lige at rydde op her på bordet. Få alle de her bits og ting lagt på plads, for det så... Du har taget lån på at købe lejligheden, og har du tjent så mange boks, du kunne tælle selv. Nej, men låner sgu da penge til lejligheden, sgu da hovedet op i røven. Det er jo gratis, det er stort set gratis at låne penge jo. Ja, ligesom når du har penge i banken, når du har for mange penge, så skal du betale en negativ rente. Men også i og med, at du så ikke har pengene, og du skylder penge, jamen så skal du så skylde lidt mindre. Når du har mere, så skal du skylde lidt mere. Når du har mindre, så skal du skylde lidt mindre. Så skal jeg have det der hoved op i røven Huawei-ruter der, mand. Er ni uddannet tømmer eller lignende? Næ. Jeg har lagt nogle ting hernede, jeg gør. Men altså, med udgifter, så har jeg sikkert beregnet, at det kommer til at koste mig 1.500 kroner. 1.500 om måneden. For så gav jeg egenbetaling, gav 450. 1.500? Imagine at have en brandalarm. Ja, det kan jeg ikke. Og måneden, det er latterligt. Jamen, det er billigt at bo i ejerlejlighed. Men altså, Nikan, så laver han er i gang med at blive tømmer. 1.500, fuck hvor billigt. 1.500 lige snotkastet. Men det er jo fucking nemt at sætte den der op. Det var lige med at lave træskelet, og så bruger man bare det der på. Ja, ja. Lige nu ser det bare uoverskueligt ud. Ja, både og. Det så pænt ud, da vi startede selvfølgelig. Men når badeværelset først bliver færdigt, så tænker man, okay, nu er det done. Når vi så får skabt tapeten, altså når først man begynder at gå i gang med rullespejlet, så går det satme stærkt, så tager man et rum, altså sådan et rum her, det tager måske, hvis man lige er et par mennesker om det, så tager det måske 3-4 timer, og så skal det bare stå i et par dage, kører man en gang rullespejlet mere, lige for at finde ud, stå i et par dage, så sliber man det, så finpudser man det hele, og så står det egentlig klar. Så skal selvfølgelig også rille ud og sådan noget der. Jamen, du er lige på mui. Akonto plus banklån. Hvad hedder det? Nej, banklånet, det er så ikke med i 1.500, men det er jo fordi, du skulle ikke... Altså, det er jo fordi, jeg har 1.500 i udgift om måneden. Det vil sige, det er penge, som jeg aldrig får at se igen. Men når jeg betaler af på mit banklån, de 1.500, det er så med sådan noget 500 kroner i omkostninger på banklån. Har I fundet en maler? Det kommer sgu til at gøre dig selv, de der maler, de går nok hovedet ved røven. Jeg havde søgt en maler ud, ikke? Som jeg har fundet inde på Google. Kommer på en anden hjemmeside. Hjemmesiden så fin ud, så kommer der bare en eller anden dude ud. Han ligner en eller anden hjemløs dude, der er blevet taget ud af Dum og Dummere, som har boet under broen i sådan 5 år eller sådan der. Kommer bare op, stinker fucking af smøger. Kommer op og kigger lidt. Får skrevet nogle notater. Smutter igen, har aldrig hørt frem siden. Kan fandme snakke om en håndværker, der hovedet er på øjen. Plus 320 per måned for internet fra Telenor. Nej, jeg tror internettet skal kun give 130 for måneden. Så får jeg 1.000. Sheesh. Nu kan jeg lige skal få rådet op på det bord her. Du har jo ikke et pusforbrug, det kan jo muligt blive 1.500 hver måned. Jo, fordi at hvis man lejer ud, så har man selvfølgelig nogle penge. Og jeg har med ejerlejligheden her, så følger der også et loftværelse med. Det loftværelse, det er også blevet lejet ud for et vist beløb hver måned. Så der bor en studerende der ovenpå, tror jeg, som så har lejet et værelse. Så det minuser jeg selvfølgelig fra i forhold til mine udgifter, fordi de penge, de rører bare direkte ind på den konto. Det er det der, hvad fanden er det, man kalder? Er det bolighacking? Er det det, man kalder det?
130 måneder ved udbuddet, hvor du? Ja, det har jeg ikke fundet ud af endnu. Hvor vi hen i verden? Vi er oppe i min lejlighed. Det er ren business. Work smarter, not harder. Min far har sit eget malerfirma. Han har en spartelmaskine, så han sprøjter bare med, og så har han også en malersprøj, så det går bare hurtigt. Ja, true, true. Men rolig spartel burde også gå rimelig hurtigt. Jeg gider bare ikke til at lege sådan en sprøjtemaskine der. Jeg tror, jeg har hørt om en eller anden, der kunne... Jeg tror, hvis vi skal sprøjte spartel helt andet, kommer til at koste 20. Og sådan, det er 20.000, jeg kan spare. Hvad laver du selv? Hvor skal værktøj? Hvor smed værktøj hen? Var det hernede? Jeg giver 800 kroner hver tredje måned for 1000. Det er også god pris. Du skulle næsten tro, du tog en HHX. Kan vi flytte ind, sagde du? Jamen altså, jeg kommer jo til at have et værelse her. Så det har jeg ikke planer om at skulle bruge til noget lige nu. Udover gæsteværelse. Så Ebbe, jeg købte rækkehus for 625.000 for et år siden. Nu har jeg tjent 200 kr. På det cirka. Pok. Skal jeg tapet på, eller skal det bare males? Vi skal have rullespartlet. Så skal det finpudses. Og så maler vi på. Så filt? Nej. Smed ikke filt på. Fuck, nu er det Huawei-monster det her, man. De er bare ved at være sprunge. Du er fuldt fradrag for privat internet i firma, hvis du bruger det til firma-relateret trafik. Ja. Både og. I forhold til det, jeg læste på skattereglerne, så kommer det an på, hvad der er internettet, det giver adgang til. Du kan godt få fuld fradrag for dit internet, hvor du ikke skal betale for det, hvor firmaet bare kan give dig det. Hvis du kan tilgå dit firmas internet med den forbindelse, det vil sige, arbejder du på en skole, og du har hjemmeundervisning og det ene og det andet. Hvis du skal logge ind på, hvis du logger ind på skolens VPN for at tilgå din computer på skolen eller sådan noget der, eller tilgå ting på skolen, så kan du få fuld fradrag for det. Men hvis din arbejdsplads er dit hjem, så kan du ikke. Det må jeg ikke forhøre med en revisor om, men jeg tror ikke helt, det er muligt. I og med, at jeg har ikke nogen firma. Det er ikke, fordi jeg skal ud for at tilgå firmaadressen. Min firma har renoveret vores by, så de står og holder det op et arbejde, så heller ikke med dit. Og hvor skal vi renovere et hus og en lejlighed? Nu er vi kommet... jeg vil sige, at vi er kommet igennem det tungeste stykke arbejde nu, tror jeg. Og man kan sige, vi kommer kun foran. Så hvis vi finder ud af, at der er noget mere, vi skal lave, så har vi allerede lavet det før det. Og har så været i gang med lejligheden. Jamen jeg tror, hvornår var det, jeg fik den? Var det 1. februar? Jeg fik nøglerne eller sådan noget. Jeg tror så kun, jeg er i gang i sådan noget. Jeg har stories, der går sådan noget næsten 8 uger tilbage, så vi begyndte at skrabe tapet af på 8 uger siden, tror jeg. Når der skulle komme en ligegyldig indring, så er du det som privat med firma, som betaler, ellers har du vel til værre til at kunne opnå serviceaftale, hvis lokummet skulle brænde med forbindelsen i dag. Det er ikke planen, er i hvert fald lige nu, jeg køber forbindelsen igennem firmaet, og så betaler jeg det der, jeg tror det er 130 om måneden, man skal betale til skat for at benytte fri internet fra sin, og fri mobil og sådan noget. Faktisk virkelig lækker lejlighed, Jax. Tak for det, kollaps. Det er kun det nemme, jeg lavede. Det nemme, bro, du ikke aner ikke, hvor svært det er at få det her tapet af. Folk er overhovedet oppe i røven, hvis de tror, det er nemt at få det her tapet af. Så det er fandme løgn. Nå, men jeg skal lave sådan en blanding der til tapet. Hvor har vi den der juicer henne? Den har vi. Nå, vi går frem og tilbage. Kommer 9 i dag, hjælper. Det kan godt være. Varm vand på det, og så tager du en spartel, og så er det nemt nok. Fisse. Nej. Prøv at se, det her tapet herude, ikke? Det er så tyndt. At du bare stort set skal knække det af. Altså det her, det er tapet, det er nemt nok. Det kan du måske godt bare gøre vådt, og så falder det af. Men når der har været 5 lag tapet, som fucking Hitler personligt har sat på væggen, fordi det er så oldgammelt. Jeg kan godt sige, at så skal du bruge en tysk kampvogn for at få det af. Cloud City ved spritten. Det tror jeg, Kravlund. Lad mig bruge en rundsliber, hvis det lige skal spartles. Rundsliber til hvad? Så tager jeg de der ravklods ud. Hvad siger du? Så tager jeg de der ravklods ud. Ja. Det er den her. Ja, ja, ja. Det er lige så bare skrue ud, tror jeg. Ja. Så er det ikke bare at skrue, man ikke bare ind og så? Jo, du tager en skrue, og så skruer ind, så tager en knive, så du hiver ud. Ja. Det her, det er den absolut mest effektive. Man kan se, det falder næsten af bare en skær i det. Ja. Jakob? Ja? Du skal lige tænke over, hvad du vil gøre med den her ledning. Fordi det er jo indtil opvaskemaskinen. Skru en rundsliber til at slide tapet ned med grov sandpapir. Det har vi prøvet. Hvorfor skærer du i det? Det er fordi, at hvis du forestiller dig, at du har en eller anden kæmpe plade eller et eller andet, og du limer det til. Hvis du så smider vand oven på den plade, hvis du har en plade, du så limer fast til en eller anden overflade eller en art.
Hvis du så gerne vil have den op, men det kan du ikke få, fordi pladen er meget tynd, så du ikke får den egen, du kan ikke få pladen op. Så det du skal gøre, det er, at du skal skrabe pladen af. Hvis du smider vand på pladen, så falder vandet jo bare af. Så hvis du gerne vil have limen under og opløse den, det kan du ikke bare gøre ved at smide vand på. Så man laver små riller ned i pladen, fordi så kan vandet sive ned i rillerne, og så komme ind under, og så opløse limen, og så vil det sige, at man nemt kan få pladen af. Det samme gør vi her, fordi at, der er så meget, altså det er umuligt at få af bare ved at smide vand på. Så laver vi riller i det, så vandet kan sive ind under, og så kan man skrabe det af fucking nemt. Og det er den eneste måde, eller det er ikke den eneste måde, men det er den mest effektive måde, hvis man har noget tapet, så er det rigtig godt fast. For ellers får du også at bruge en hel masse håndkraft på noget, du slet ikke behøver at bruge håndkraft på. Så jeg prøver lige at skære den her væg her. Og så smider vi vand på, så kan jeg se, hvordan det kommer til at gå. Hvis det her tapet her, ikke op? Det kommer nemt af. Men det her, det er lidt noget andet. Men det, altså det her, det kan næsten bare komme af, bare du synes, du skærer i det. Så jeg tror, det her det bliver ikke det sværeste at få af.